Jeg og SF mener jo, det vil være en rigtig god idé, hvis det er sådan, at man kan få oprettet et trinbræt i Søften, og man kan få togene til at standse i Laugbjerg igen. Og der synes jeg, at det her har været et rigtig godt møde, fordi Lars Barfoed sagde, at han har fået ny viden på det her område. Han har fået at vide, at Arriva gerne vil stoppe de 2 steder, de kan se en forretning i det. Han har også fået at vide, at der kommer mange flere boliger, f.eks. i Søften, og han har fået at vide, at de tal, som man har beregnet ud fra hidtil, måske på den måde er forældet. Så han vil gå hjem og kigge på det igen, og det er fint. Til gengæld, og det håber jeg, der kommer noget ud af, til gengæld så handler det utrolig meget med hensyn til letbanen. Letbanen i Aarhus, som kommer til at gå til Skejby og Lisbjerg, som selvfølgelig bør forlænges herud til Hinnerup og Hadsten-området. Fordi der er mange mennesker, der bor herude og arbejder i den nordlige del af Aarhus på de store virksomheder, der er, Skejby sygehus osv. Og det sagde han nærmest nej til, at det vil staten ikke gå ind i, og det synes jeg er meget dårligt. I SF der mener vi jo, at staten selvfølgelig skal gå ind i den forlængelse af det her letbaneprojekt med mindst halvdelen af pengene og måske mere, og så må kommunen selvfølgelig også komme med nogen. Men det hele går jo ud på, at man skal have nedbragt CO2-udslippet.